er popdatering med Pop og Sjæl. Din vært er Mikkel Bagger. Og her i popdatering, der handler det jo om popmusik og musik i det hele taget, og derfor er det mig også en stor fornøjelse at kunne byde velkommen til Ida Kaar. Velkommen til popdatering. Tak skal du have. Ida, du er aktuel med en helt ny single. Ja, jeg er så. Den hedder I Wonder. Ja. Hvad er det, du går og tænker på? Jamen, vi tænker på livet. Det store, kære liv. Ja. Ja, fordi det er jo en sang om usikkerhed i et kærlighedsforhold, ikke? Ja, det er så. Ja. Det er det der sted, man prøver at turde overgive sig selv til en forelskelse til et andet menneske, og ligesom prøve at finde tryghed i det, og den udfordring, der følger med det. Mm. Så det er noget, jeg tror, de fleste kan relatere til på en eller anden måde. Og jeg tænker, at den er meget personlig. Ja, den er i hvert fald inspireret af personlige oplevelser og følelser, okay. Og selvfølgelig også veninder og venner. Så sådan, men det er en helt klart en følelse, jeg også har prøvet selv. Så du er også en stor del af. Hvis vi nu sagde, hvor personlig er den her sang på 1-10? Så er den 80. 80, okay. Ja. Alright. Ida, velkommen til programmet. Jeg tænker, vi lige starter med at høre sangen, så er alle lige ligesom med på, hvad det er for en sang, vi taler om. 1-10, ja. Så den kommer her. Ja. Yes. I Wonder. Ja. Yeah. I Wonder her fra Ida Kaar, og Ida Kaar, du er med her i popdateringen. Det er jeg. Ja, så er det rart at høre den sang, den tak. Nye sang. Tak, dejligt. Ida, den her sang, den er blevet til derhjemme. Ja, den er så. Ja. Hvordan bliver dine sange oftest til? Er det sådan små idéer, der bliver stykket sammen, eller sætter du dig ned og skriver en sang fra A til Z? Det er, altså tit og ofte, så sidder jeg og skriver melodier, og ud fra melodien, så kan mærke sådan, hvilken stemning jeg er i, og så kommer der fortællinger på den måde, så teksten bliver ved på den, og bliver til på den måde. Så det er melodien først? Ja, det er faktisk melodien okay. først. Ja. Og så er det en stemning, der ligesom afgør, om det handler om fest, eller om kærlighed, eller om ja, hvad det nu kunne være, ikke? Jo, fordi, altså, nu sidder jeg til I Wonder her, og jeg tænkte, jeg blev sådan henført til noget karibisk måske, eller i hvert fald varme lande, men det ved jeg ikke helt om harmonerer med teksten som sådan. Man kan sige, at teksten handler om det her med at overgive sig og ture at gøre det, men der er altid en masse håb i den omkring, at det her det skal nok gå, og der er ligesom ikke, men der er lige her usikkerheder. Men det behøver ikke at være en tung ting, det er bare en refleksion, og så på en eller anden måde en tanke om. Så det blandet lidt med lidt sommerenergi og lidt glæde, så passer det sammen. Så var det nogenlunde det, du sådan havde tænkt dig, hvis jeg lige sætter sådan noget forår, sommer og varme, og man kan sige, at musikvideoen har du også skudt i Sydafrika, i Cape Town. Ja. Så det er også det sangen rummer. Det synes jeg bestemt. Ja. Jeg synes, det er så længe der er håb, og håb for mig er sådan en sommerfølelse. Så det er ligesom det, jeg gerne vil understrege. Og hvad ellers? Altså, den her sang, hvor hurtigt kom den til dig? Hvor lang tid var det om at skrive den? Jeg tror, fra jeg skrev første del til den var færdig, er der nok gået halvanden måned faktisk. Den har sådan ligget, jeg har skrevet lidt og gået lidt fra den igen, gået tilbage igen. Og så har jeg skrevet en masse sange ved siden af også, men det var ligesom den, der stak ud. Og hvordan er det i forhold til, hvad du plejer? Altså, er det sådan en typisk måde, at du gør det på? Eller er der også nogle gange, hvor du bare siger, hov, der var lige en sang på 2 timer, og så videre? Det kan sagtens ske. Jeg tror også, hvis der er de her, nogle gange er man jo i studiet sammen med producer og sangskriver, og vi sidder sammen, og der kan opstå rigtig meget, rigtig hurtigt, og rigtig meget færdigt også, faktisk. Hvor der er de der 2 timers tracks, ikke? Men for det meste vil jeg sige, at det er noget, der ligger og ulmer lidt, og så over en periode, så sidder jeg og skriver på den, sådan går tilbage og laver et C-stykke måske, eller retter omkvædet lidt, eller lige en ting i produktionen, og sådan, og så begynder det at komme til live. Så den her sang, hvor mange gange har den sådan været op på bordet og sådan lige blevet rettet til, og der er noget, der er blevet fjernet, noget, der er blevet taget fra, og noget, der er blevet lagt på? Den har nok været i mine hænder mellem 7 og 10 gange, og så tog vi ned og fik produceret, og det har vi brugt en uges tid på os. Så den har været op at vende måske en 15 gange i alt. Og med hensyn til produktion, så ved jeg jo, at din drøm, og det er jo faktisk ikke bare en drøm, det er også noget, der snart sker. Du skal have et studie derhjemme. Ja, jeg skal. Jeg faldt over noget, jeg synes, der var ret hyggeligt, tror jeg, man siger, fordi der stod, drømmen er at stå op, gå ned i morgenkåb, lave kaffe, og så være kreativ derhjemme. Ja. Simpelthen bare rende rundt i slop-rock og lave musik. Ja, jeg tror det der med, altså, jeg er jo mor og er meget på tur og er rigtig, rigtig travlt, så de der få fri dage, jeg ligesom har til at være kreativ, det vil jeg tit skulle ud og være et andet sted. Og der er det simpelthen det der med at kunne stå op og bare have en hel dag, hvor jeg bare kan overgive mig til musikken og sidde og skrive, og det er jo en kæmpe drøm. Og det, det er ikke så tit, de dage lige er der, men når de er der, så er det jo fantastisk at kunne favne det ved at have et studie derhjemme også. Nu skal jeg jo ikke pille ved det, men jeg tænker også bare, når man er derhjemme, ikke? Ja. Jeg kender i hvert fald for mig selv, det der med, man når ikke helt af det, man skal, fordi man kommer lige til at lave overspringshandlinger. Jeg tænker, tror du ikke også, at det er lidt farligt, det der med, at man, jamen, jeg har også studiet, det står der jo hele tiden, jeg kan jo altid være kreativ, når det skal være. Jeg tror, altså, det udelukker jo ikke det andet, kan man sige. Jeg kommer stadig til at være i studiet med andre, men jeg har faktisk været ret god til det, fordi jeg elsker det. Så de gange, jeg har haft det her, nu har jeg bare kun haft mit lille garageband og mit lille setup og gjort det der. Men der har jeg gjort det rigtig meget, lige så snart jeg har haft chancen for det. Og der så kunne du det bare har være øvet fedt. Dig lidt på jeg det der med? Jeg har øvet mig lidt, ja. Men jeg kunne godt tænke mig at blive bedre, så jeg kan lave måske færdig produktion.
produktioner. Ja, og hvor meget, altså fordi du skriver det mest selv, men hvor meget i produktionen vil du være inde over? Jamen, det kommer an på, hvor god jeg bliver. Ja, ja, rigtigt. Jeg er vildt dårlig, så bliver det ikke meget. Så det må tiden vise, hvor meget jeg kan håndtere selv. Men ønsker og drømmescenarier er selvfølgelig at blive så god, jeg kan lave det hele selv, og også på sådan, at producere for andre, og det kunne jeg rigtig godt tænke. Jamen dog. Ida Kåre, vi taler videre, fordi du har også lige været på en lille turné. Det taler vi om lige efter, vi lyttede her til Shaggy og It Wasn't Me. Det her, det var Maroon 5 og en sang, der hedder Don't Wanna Know. Du lytter til popdateringen her på B7 Mix, og med mig, Ida Kåre. Goddag. Ida, vi hørte jo lige før din nye single, og det er nummer 2 udspil, så vi da husker her i år. Ja. Er du ved at samle sammen til en udgivelse af en art EP eller LP, eller ja, album, måske. Jeg går og leger lidt med tanken, men nu må jeg se, når jeg får mit nye studie i gang, så kan det være, der kommer helt nye ting og helt nye EP. Så er ikke noget sådan planlagt som sådan? Nej, der er ikke noget planlagt omkring. Nej. Du har lige været på en turné. Ja. Ja, som sluttede her for et par uger siden. Ja. Hvad kan du egentlig bedst lide? At lave musikken eller at spille foran publikum? Altså, der er jo det smukke ved det her job, at lige præcis når man har været i studiet meget, man har skrevet rigtig meget, så har jeg jo rigtig meget lyst til at komme ud og spille sangen og teste dem ud. Og når jeg så har været på tur rigtig, rigtig meget, så har jeg lyst til at komme hjem og skrive nogle nye sange. Og sådan, så det er der, du er nu? Så den balance, ja. Jeg glæder mig så meget til at gå i hulen, som jeg siger. Jeg glæder mig til at have en forholdsvis fri sommer og bare kunne sidde og producere og skrive og nyde solen, ja. For de næste jobs er først til efteråret, ikke? Jo, de næste officielle er sådan offentlige jobs, ja. Ja, fordi jeg tænker, vi har mange gæster her forbi studiet, og nogen er sådan lidt angste ved den del, det der med at stå foran publikum, men du elsker at være foran publikum og synge. Jeg elsker. Jeg synes, det er det der med, altså det er jo det sted, hvor man møder sit publikum, det er det sted, hvor man mødes i musikken, og ligesom kan mærke, hvad der virker, hvad der ikke gør, og ligesom kan være der for hinanden på en eller anden måde, ikke? Eller så bliver det sådan meget en til en, mig der sidder og synger med alt muligt, altså folk der lytter og sådan, det er vildt dejligt sted at kunne opleve den der ting. Bliver du stadig overrasket over, hvad det er for nogle folk, der kommer og hører dig? Jamen, det er meget, meget, meget blandet publikum. Jeg tror, det er sådan... Det, udfordringen for mig er jo selvfølgelig, at jeg har været i branchen i så mange år, så jeg har så meget forskellig musik. Så det der med at tage nogle af de gamle hits med, noget med det helt nye, og sådan at prøve for en eller anden at forene det, så alle kan få noget ud af den musikhistorik, man har sammen. Ikke? Så det har været den største udfordring, at se, om man kan tage folk med i hele følelsespektret. Og det kan du så? Det er i hvert fald, vi har gjort vores bedste, har været glade så far, så det har været helt vidunderligt. Det her studie, som du så skal have bygget, og du snakker om, du gerne vil producere for andre også, det har du aldrig gjort før. Nej. Er det noget, hvor du tænker, nu er jeg der i mit liv og min egen karriere, hvor jeg sådan, nu har jeg også noget at tilbyde andre, eller hvorfor er den der ønske, eller... Jeg ved ikke, om det behov også opstod. Jeg tror, altså det der med at producere har altid været... Selvfølgelig er der en musikalsk ting, men så er der en teknisk ting, som jeg ikke har været klar til ligesom at dykke ned i, og dermed dygtiggøre mig. Men udover det, så synes jeg også, jeg bliver også nysgerrig på det. Og det der med at have prøvet for eksempel i X-Factor at have en artist, som jeg skulle tage mig af, og jeg skulle ligesom prøve at finde ud af, hvordan får man det bedste frem i vedkommende. Alle de der ting er enormt spændende. Og som du også siger, nu har jeg lige pludselig en masse erfaringer i min livsbank, på en måde, som jeg godt kunne tænke mig at bruge til noget andet. Så det er jo ikke noget, som lige nu jeg regner med. Det er måske over periode de næste 10 år, jeg uddanner mig mere og mere som producer, ikke? Men det kunne da være så fedt og sjovt. Jeg tænker også, at det ved jeg jo ikke, for jeg kan jo ikke selv skrive, men jeg tænker også, at der måske er sange, du får skrevet en gang, hvor du tænker sådan, det kunne egentlig godt passe til hinanden, ja, eller helt den bestemt. Er slet ikke min. Helt bestemt. Ja. Plus, at der er et eller andet ved at skrive frit, hvis jeg ikke skriver noget til mig selv, hvis jeg skal skrive til et andet menneske, så er det som om, der er bevidst eller ubevidst, men så løfter der sådan et loft, der bliver højere til loftet på en eller anden måde. Jeg bliver mig ikke begrænset af min måde at synge på, eller sådan som jeg, det jeg står for, eller min klassiske musik, eller hvad det måtte være. Så det er ligesom, det er sådan et helt nyt spektrum, det er et helt nyt sted at gå ind musikalsk, hvis det er til et andet menneske. Så det er jo også vildt interessant som sangskriver at få lov til at dyrke det rum. Jeg glæder mig til at høre, hvad der kommer ud af det. Ja, det både dit eget studie og din egen musik, og også hvad du finder på at lave til og for andre. Ja. Ida, rigtig mange gange tak, fordi du kiggede forbi. Jamen selv tak, det var en fornøjelse. Og tak for din nye single. Selv tak. Her er det overhovedet ikke noget nyt, det er derimod Mark Morrison og Return of the Mac.